Hej sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-kanal. I dag så kommer jeg til... I dag så kommer jeg til at lave min garderobe-tag, og det er egentlig bare fordi, jeg synes, der er sådan mega mange, der begynder at lave det, og jeg synes bare, det sådan... Skal kameraet lige rykkes lidt, eller skal det lige rykkes lidt? Ja, det skal det nok lige. Jeg har set rigtig mange, der sådan begynder at lave det, og så lavede jeg også et for mega lang tid siden, så jeg tænker, jeg gerne vil lave et til. Så ja, og det er første gang, jeg står op, og det er sådan... Det er mega dejligt, fordi man sådan føler sig sådan helt... Men egentlig fordi, jeg skal vise jer en masse tøj i dag, og så tænkte jeg, at det var lidt noget, når jeg skulle sidde ned og sådan noget, så ja. Men oh my god, jeg har ramt 1000 abonnenter på min kanal, og altså da jeg fandt ud af det, det var faktisk i Bilka, hvor at, mig og min bror, vi kiggede sådan på nogle computer, og så altid når at, vi sådan kigger på det, så søger vi altid på mig på, på YouTube, og så fandt vi mig på YouTube, og så siger min bror, sig det, du har ramt 1000 og sådan noget, og så kigger jeg bare, og så tænker jeg sådan, hvad? Og sådan noget. Ja, jamen, det var bare for sindssygt, så jeg må bare sige tusind tak, altså jeg ville gøre det uden jer, og altså jeg er så glad for alle jer, der følger med, og det betyder rigtig meget for mig og sådan noget, altså jeg er bare mega glad, altså det kan slet ikke beskrives, så jeg vil bare sige tusind tak, og så kommer der selvfølgelig en 1000 special, eller hvad man nu siger, ja, yeah. Men jeg ved ikke rigtig, om der sådan er nogen, der laver det mere, men jeg synes det sådan, det kunne være mega sjovt at sådan lave et eller andet, udfordringer et eller andet, så ja, yeah. Der er rigtig mange venner, der har sådan sagt, at jeg skal lave chili challenge og sådan noget, fordi at hvis I ikke vidste det, så hader jeg chili og sådan det der stærk noget forældre. Men det kunne være mega sjovt, så det kommer der måske nok, fordi at der skal også ligesom også, det skal ligesom fejres, ikke? Altså fejres med jer faktoren lyder lidt, men det er faktisk lidt mærkeligt. Men ja, der kommer selvfølgelig sådan en sub special, jeg ved ikke lige hvornår, men det skal nok komme så hurtigt som muligt. Men nu vil jeg bare komme i gang med det her garderobe tag, indblik i min garderobe, noget. Okay, så det første, det er nyeste køb, og det er faktisk den, jeg har på lige nu. Og det er sådan en blå sweater-strik-agtig. Og jeg tror faktisk, at de var meget sådan inden, sådan en lille tid siden, men jeg har først taget mig sammen nu til at købe den. Og ja, det var egentlig bare, fordi min veninde sagde, at jeg skulle købe den, og fordi den klæder mine øjne. Så jeg tænkte bare, ja, og så synes jeg også bare sådan, det er mega pænt, men er farverigt. Og jeg plejer sådan tit at gå sådan i sort, blå, grå-agtig. Så jeg tænkte sådan, at nu vil jeg sådan gerne prøve nogle farver. Så jeg købte den her, og jeg er bare mega glad for den. Og den købte jeg som sagt i går, så det er ikke så længe siden. Så den er jeg i hvert fald mega glad for, og det er mit nyeste køb. Så har jeg mit ældste item. Og mit ældste item, det må nok være den her læderjakke fra Sparks. Og det er egentlig bare for min konfirmation af. Jeg har sikkert andre ting, der sådan er ældre, men altså den her, den er bare... Den er i hvert fald også gammel. Jeg købte den her til min konfirmation, eller jeg fik den i... Hvad hedder det? Blå mandag. Altså der får man jo sådan lidt tøj-agtigt. Så jeg fik den til blå mandag, og ja, altså den betød sådan så meget for mig, fordi det var jo sidste... Jeg forfølgelig tænker jeg på det sidste skoledag. Det er jo ikke sidste skoledag. Men den fik jeg i hvert fald til min blå mandag, så det er i hvert fald det ældste køb, og den kan slet ikke passe mere. Så ja, den har jeg brugt rigtig meget dengang, jeg kunne passe. Så har jeg mit dummeste køb, eller hvad man siger, ja. Og der var jeg overhovedet ikke i tvivl, altså det var det første, jeg... Hvor er den henne? To sekunder. Altså jeg var overhovedet ikke i tvivl, fordi jeg det synes bare, det dummeste, jeg købte. Og det er den her t-shirt fra Envy. Og man tænker jo sådan umiddelbart, at det er da nice nok med de der appelsiner på brysterne. Og det var også meget inden for noget tid siden, sådan det der med at have sådan noget frugt på, eller sådan et eller andet. Og det var egentlig også derfor, jeg ville købe den. Jeg købte den jo egentlig, fordi jeg synes, den var fed, ikke også? Og sådan, jeg havde set rigtig mange gå med den og sådan noget. Men tit, når jeg så folk med den, så tænkte jeg sådan, wow, det er mærkeligt-agtigt. Og så køber jeg den selv, så what the fuck? Men grunden til, at jeg egentlig fortrød det, det er fordi, jeg havde den på sådan første skoledag, jeg skulle starte i 10. klasse. Og jeg synes bare, det var så pinligt. Altså nu, der tænker jeg sådan, at det var sindssygt pinligt for mig at sådan have den på. Fordi for det første, jeg skulle møde nogle mennesker, jeg aldrig har mødt før. Og så kommer jeg i en trøje, hvor der er appelsiner på brysterne. Og det synes jeg bare, det var sådan lidt pinligt-agtigt. Men jeg tænkte sådan slet ikke over det. Men nu, der tænker jeg bare sådan, shit, det var egentlig pinligt, det jeg gjorde. Men så det fortrød jeg rigtig meget, at jeg havde den på første skoledag i 10. klasse. Altså første dag i 10. Så altså, den bruger jeg slet ikke mere. Og så har jeg også spillet kakao på den. Så den her kommer jeg aldrig til at bruge, for jeg synes, ja, altså, det er helt vildt sejt, hvis der er nogen, der godt sådan, kan gå i sådan noget her. Det synes jeg, det er sådan fint nok. Altså, det er sådan sejt, at man tør det, men jeg tør ikke gå i sådan her, jeg synes, det er sådan lidt for sådan lidt frækt i det-agtigt. Så det er i hvert fald slet ikke mig, men jeg forstår overhovedet ikke, hvorfor jeg købte den. Så det er i hvert fald det dummeste køb, jeg nogensinde har købt. Så har jeg mit dyreste item, og det må nok være min Nike Air Max 97 noget, ja. Det er nok det dyreste item, jeg har, og jeg ved ikke, er sko et item? Ja, det er det på en måde. Men det er i hvert fald min Nike Air Max. Jeg har brugt dem rigtig meget, jeg bruger dem faktisk slet ikke mere, fordi at jeg synes, de godt kan være lidt for chunky, er det ikke det, der hedder? Altså, de sådan er lidt for store, og jeg kan meget godt lide sådan flade sko, så ja.
Og så synes jeg også sådan, jeg blev træt af dem. Nu har jeg haft dem i 2 år, så selvfølgelig sådan, jeg er lidt træt af dem. Så de står egentlig bare sådan lidt for sig selv-agtige. Men det er i hvert fald det dyreste. Jeg tror, jeg gav 1500, eller fuck, det er lidt dyrt. Oh my god. Men jeg kunne huske, jeg købte den for min fødselsdagspenge og sådan noget. Så ja, det er faktisk lidt dyrt, men jeg var rigtig, rigtig glad for dem. Så altså, det var 100% pengene værd. Men hvis det var i dag, så ville jeg nok ikke købe dem. Men ja, dyreste item. Det næste, det er mit yndlings-item, og det må nok være den her sweater fra H&M, og det er lige bare fordi, altså jeg har haft den her i, hvad, 2 år nu, og jeg plejer ikke sådan at have tøj sådan i mere end 2 år, fordi så plejer jeg sådan at blive træt af det, men den her, den har jeg virkelig haft i mange år nu, og jeg tror faktisk, jeg købte den i 2016 eller sådan noget, og altså jeg bruger den næsten hver dag, og sådan, den er bare mega dejlig, og sådan, den er ikke sådan for varm, fordi den er meget sådan luftig-agtig, så det er i hvert fald mit yndlings-item lige nu, især hvis der sådan er vinter, fordi sådan, det er sådan lidt sjovt, fordi altså der er jo noget vinter nu, sådan, og der er både koldt, men der er også nogle gange varmt, så det er sådan, den har en god kombi, sådan, så yndlings-item, det er den her. Så har jeg næste, som er yndlings, sådan par bukser, og det kommer nok lidt som en overraskelse. Det kommer lidt som en overraskelse, tror jeg, fordi altså jeg går ikke med de her bukser, men jeg ville synes jeg gerne sådan gå i med dem. Og det er de her fra genbrugen af, som jeg faktisk også har haft med i sådan en genbrugshaul, tror jeg det var. Men det er de her cowboybukser, og de er sådan lidt 80'er inspireret agtigt, fordi de er sådan trompet hernede, og så er de sådan mega stramme heroppe. Men ja, jeg går ikke så meget i dem. Sådan, ja, det skal jeg også til. Jeg tror også bare, det er fordi, jeg er ikke så vild med sådan noget, der sidder stramt-agtigt. Jeg kan bedre lige sådan noget afslappende-agtigt. Men jeg skal til at gå med dem her igen, fordi altså, de er virkelig mine yndlingspar bukser. Så ja, dem er jeg sindssygt glad for, jeg skal virkelig til at bruge dem mere. Så ja. Så har vi næste, som er yndlingspar shorts. Og der har jeg valgt de her fra Pieces af, som er virkelig de dejligste shorts i verden. Fordi de er sådan dejlige casual og sådan, man kunne bare sove i de her. Og så er de bare mega bløde og sådan dejlige sådan at rende rundt i. Dem har jeg brugt sindssygt meget her i sommer. Ja, mega glad for dem her, og så har de også bare sådan noget sødt print. Så ja, dem har jeg i hvert fald brugt rigtig meget, og det er mine yndlingspar shorts. Så har jeg næste, som er yndlings nederdel, og der har jeg valgt den her nederdel fra H&M, og ja, den her gik jeg seriøst mega meget med i sommer. Den er bare mega nem at style, og sådan med nogle klipklapper, nej okay, klipklapper, sådan nogle birkenstok. Ja, og så det bare mega fedt ud med sådan noget. Ja, altså hvis man ikke har en cowboy-nederdel, så skal man virkelig anskaffe sig en, fordi altså det er bare mega fedt at have sådan en. Så er der det næste, og det er sådan en yndlings sweatshirt. Og der har jeg valgt den her fra Velmoda af, som jeg købte på Zalando. Og altså jeg tror, den var mega billig, den her. Ja, det er bare sådan en blå en, og jeg synes, den er mega fin. Den her, den er voldvarm. Altså sådan, den er mega varm. Altså hvis det sådan er mega kold udenfor en dag, så tager jeg den her på, fordi den... Ja, den varmer sindssygt godt, og sådan, ja, mega tyk og dejlig, sådan, Så det er virkelig min yndlings sweatshirt, den her. Så har vi næste, som er yndlings t-shirt, og der har jeg den her hvide en, som måske er lidt kedelig, men altså, jeg synes, den er mega dejlig, og det er den her hvide en, som jeg købte i en genbrug. Den er godt nok lidt, fordi at jeg lige har lagt den tilbage, og den er faktisk lidt våd. Hvorfor den våd? Men det er min yndlings t-shirt, den her hvide en, og den er bare helt basic, altså sådan, helt basic, du. Ja, den elsker jeg. Den dufter faktisk virkelig godt. Jeg tror, den er blevet vasket. Så er det næste, som hedder yndlings jakke. Og der var jeg overhovedet ikke i tvivl. Altså, jeg gik bare ud med garderobe og så bare hurtigt tog den her jakke ned. Fordi det var jeg slet ikke i tvivl om. Og det er den her jakke fra Only, som jeg også havde med i mit fødselsdagshaul. Altså, jeg har brugt den hver dag. Seriøst, det har jeg virkelig. Den er virkelig bare dejlig og sådan nem at style. Og så ser man bare ordentligt dyr ud, når man har den på. Ja, jeg er mega glad for den her. Og ja. Den har jeg bare på hver dag, altså virkelig, jeg kan det her på til hvert outfit. Fordi den ligesom bare skiller sig ud rigtig, rigtig meget. Hvis man har et kedeligt outfit på, så den her, den pimper det bare totalt. Så jeg kan virkelig anbefale at købe sådan en jakke her, fordi ja, den er bare super god. Så har vi yndlings taske, og det var overhovedet ikke svært. Det er selvfølgelig min Nunu-taske, og det er selvfølgelig stadigvæk meget inde. Altså, jeg tror aldrig, de her de går sådan en mode, fordi de, sådan, de er bare sådan meget sådan basic i sig selv. Altså, enhver vil kunne have sådan en taske her, fordi at der er ikke sådan noget over den. Det er bare sådan en dejlig, god taske sådan at have. Og så er der selvfølgelig mange modeller, sådan, hvis man gerne vil sådan gå lidt ud over sådan det sorte, så kan man jo sagtens også købe en blå eller sådan noget. Hvilket jeg synes er mega nice, hvis man køber en blå. Det er sådan mega fedt. Men jeg kan meget godt lide den sort, fordi at det var meget basic og sådan noget. Så jeg elsker virkelig den her taske, og jeg bruger den hver eneste dag. Så ja. Så har vi yndlingspar sko, og det var heller ikke svært. Altså, jeg har faktisk okay mange sko. Men de nyeste sko, det er de her Vans, som jeg også havde med i mit fødselsdagshaul. Jeg kan ikke lige helt huske, hvad de hedder, men det er i hvert fald, de har ternet nogen, og dem bruger jeg også sådan hver dag, og de kan også bare gå til hver lidt outfit. Ja.
brugt dem sindssygt meget, og ja, de er egentlig bare super gode, altså de kan også anbefales. Køb dem, de er virkelig, virkelig dejlige. Så har vi yndlings smykke, og det er 100% min Garber W-ring, ikke W, eller V, jeg tror det er W-ring. Og så er det min Pernille Køj, eller en flittet ring, eller hvad den hedder. Og så er det nok også min Dagmar-kors her, som jeg også har med mit fødselsdagshår. Men ja, de smykker elsker jeg også, elsker jeg selvfølgelig også mit muslingarmbånd, og det har jeg købt i lufthavnen i Spanien. Jamen ja. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video, og husk at give den her video like, og så igen tusind tak. Fordi 1000 abonnenter, det betyder sindssygt meget for mig. Men ellers så ses vi bare i min næste video. Hej hej!